Hej, og velkommen til et nyt afsnit af MTB TV, hvor vi i dag er taget til Blåbjerg Plantage i Sydvestjylland for at prøve det spor, de har dernede. Faktisk så er det sådan, at om 2 uger, så bliver der kørt en Vita Cup hernede, så det står hammerskarpt hernede, og det skal nok blive fedt. Herude i Blåbjerg Plantage, der hæfter man sig ved, at der faktisk er ret kuperet. Det skyldes jo først og fremmest, at Blåbjerg, det er det højeste punkt, man har her i Sydvestjylland. Det er 58 meter, så det er jo ikke sådan kæmpe, men når det kommer ned fra 0, så har man jo ret meget at gøre med. Tre spor herude. Der er et lille grønt loop herude, som kan køres af alle. Så er der et længere hvidt spor, som også er ret nemt at køre. Det er omkring 12 km. Og så endelig så er der det sorte spor, som er meget svært nogle steder. Og det er lige over 9 km. Og der kan man altså få rigtig meget sved på panden. Uanset om man kommer herude på en potent fully og koncentrerer sig om de her fede nedkørsler, der er, eller om man kommer på en XC-cykel og bare vil ud og hamre på de små, skarpe opkørsler, eller ude på nogle af de mere åbne og spændende stykker, der er herude, jamen så får man fuld valuta for pengene, og sporet er faktisk værd at køre efter. Oven i købet, så kan man sige, at hernede, der har man et af Danmarks største sommerhusområder. Hvis man tager det hele sammen, så er der 170.000 sengepladser her i Varde Kommune. Og mon ikke, der skulle være en tom seng, hvis man kom i ydersæsonen og bare ville ud og have noget fed mountainbike her og på nogle af sporene omkring Varde og også nede i Bordrup nede ved Blåvand. Når man kører herude på sporen, så vil man opdage, at nogle steder på de her stejle opkørsler, så ligger der faktisk nogle af de her modder, der er lagt ud. Og det kan godt undre lidt, for det ser faktisk fast ud. Men man skal bare lige huske på, at vi er i gamle klitlandskab, og om sommeren, når det bliver tørt, så er der meget sandet herude. Så det skal man bare bære over med, og det er faktisk fedt nok, fordi man bruger ikke helt så mange kræfter, når man kører opad. Herude i Blåbjerg ligger mega tæt på Vesterhavet. Og hvis nu man er herude at køre en sommerdag, og har fået det alt for varmt, så er der ikke ret langt ned til Hennestrand, hvor man kan køre ned, få en is, en kold dukker, og måske hen til det sommerhus, man har lejet derude, eller inden man kører hjem igen. Jeg har faktisk været ude at køre her i Blåbjerg Plantage for mange år siden, og jeg er vildt imponeret over det kæmpe store arbejde, som sporbyggerne har gjort herude.
Der er bygget helt nye nedkørsler på rigtig mange af de stejle sektioner. Eksempelvis her ved Rævebakken, hvor vi står nu, der er der de gamle er sløjfet. Det var sådan nogle drops ned, hvor det bare gik lige ud. Nu er de ført ind i noget flow med hop, man kan tage osv. osv. Det er mega, mega sjovt. Opkørslerne, de er sgu bare lidt hårde ved sådan en gammel mand som mig. Men det må man jo tage med, og jeg kunne jo bare tage en e-bike med herud, hvis jeg slet ikke kan holde til det. Husk nu, at hvis I kan lide alt det her, vi går og roder med, så hernede i hjørnet, der er der sådan et rødt ikon, som man kan gå ind og klikke på. Og hvis man går ind og aktiverer en klokke derinde, så får man en meddelelse hver gang, at vi lægger noget nyt op. Og der kommer i fremtiden masser ude fra de danske spor. Hvis du ikke kan vente så længe, så har vi lagt sporet fra Varde Grusgrav op lige her. Og hele vores playliste med alle sporene herover. Vi ses. Det er en eller anden, det er. Det er ikke engang noget, der gider at køre op i det her.